Hej og velkommen til det her afsnit af Meyers Corner. I dag, der har vi en loot crate, som vi skal have unboxet. Loot craten med temaet United 2.0. I det her tilfælde, der har jeg så inviteret mine to kompagnoner. Det er henholdsvis Bubbling Meyers, hvis jeg ikke tager helt fejl. Ja, så er det vist tid til, at det er mig, der bliver præsenteret her, hva'? Jeg er Bubbling Meyers. I har nok set mig i nogle af mine YouTube-afsnit. Bubbling. Så ja, der kan I jo også gå over og nyde de afsnit, der er derovre. Ja, nå. Og så har vi den kritiske Meyers kritik. Det må jeg ikke kalde dig, må jeg det? Vi kalder dig bare Meyers 2.0. Ja, tak skal du da have for fanden også. Nå. Ja, mit navn det er Meyers, og ja, åbenbart kritik, eller, ja, helt ærligt, fanden gammel, gider ikke at være her, nej. Ja, men udover det, så synes jeg da i hvert fald, vi skal have noget kaffe, inden vi går i gang. Og kaffe? Til, ja, det er fandme, der er det eneste fornuftige, du er kommet med hele dagen. Og så lidt kaffe til. Nå, jo tak. Jo tak. Og for ikke at glemme mig selv. Sådan. Vi har jo modtaget den her fine loot crate med temaet United 2.0. Det er varm. Den her loot crate, der med det her emne, som jeg lige nævnte, 2.0, er jo sammenhold eller hold, arbejde eller noget i den stil, ergo de der to idioter, de kom med. Nå, men lad os da kigge indenfor, hvad den her unboxing, den i bund og grund indeholder. Det er jo som regel det hele, de går ud på. Så vi åbner op, og ja, på afstand kan vi jo se, at det er en t-shirt, der er en popfigurin, og så er der noget andet lille figurværkens nede i bunden. Ja, men lad os da, som vi jo så ofte gør, start ud med t-shirten. Og jeg ved ikke, om det er en af jer, der vil have t-shirten på i dag, eller om jeg bare skal tage den på. Jeg ved ikke, hvad mener I? Meyers 2.0? Det kan du fandme beholde for dig selv. Jo, de vil ikke være med. Jeg vil hjem. Nå, men hvad så med dig, Bubbling Meyers? Nej. Tag du bare den på. Nå. Men det blev umiddelbart mig selv, der skulle have den t-shirt på i dag. Så det tror jeg da bare, vi går i gang med. Så vi har t-shirten her. Den Det er Voltron. Jeg spilder mine tårer. Jeg ved ikke, hvor tydeligt man kan se det. Men i hvert fald, skal vi da have t-shirten på. Og det bedste er jo, at hvis man nu bare kunne clean den på her, sådan cirka noget i den stil, og hvis man så knyder længe nok, så burde man jo kunne tage selve den gamle t-shirt af helt uden problemer. Nu må du undskylde Meyers 2.0.
Det var simpelthen en fine t-shirt fra Voltron. Og Voltron, det er jo også sammenhold. Så, ja. Det var selve t-shirten. Lad os gå videre til det næste i selve programmet. Ja, og det næste i selve æsken, det må jo så være sådan en lille Power Ranger kaffe. Altså, nej, der er ikke mere kaffe. Du har jo drukket det hele, du kan ikke få mere. Der er ikke mere. Den her Power Ranger tingeling komme efter figur, vil jeg sige, for at være helt nøjagtig. Jamen, så gå da din vej. Altså, hvis ikke du kan være med til det her unboxing, være bare nu med på det, så du er da velkommen til at gå. Hej, hej. Nå, men umiddelbart så er vores United 2.0, nej, ja, 2.0, blevet nedgraderet. Stadigvæk United 2.0, men nu bare med færre folk. Ja. Nå, men når der nu er kun af os tilbage, så vil vi jo til at unboxe den her loot-kred. Hej. Hej. Må jeg være med? Det må du da. Du kan bare tage en stol der og sætte dig. Så må jeg præsentere Babbling Myers. Hej, Babbling. Hej, ja. Så er vi stadigvæk et hold med hunden og det hele. Ja. Og ja. Det næste, det blev jo sådan en meget lille figur, som jo nok er svær at se på afstand. Så ja, nu vil vi da lige starte med at pakke den ud. Jeg skærer den op. Og så synes jeg da, at du skal have fornøjelsen af at pakke den ud. Okay, jeg skal godt nok tisse. Og du kan, okay. Hvis det er, så gå hen til kameraet og vis den. Den her fine figur. Den der ikke pakker ud endnu. Kan du vise, at det er en blå Power Ranger? Det blev simpelthen en blå Power Ranger. Mega fed. Ja. Super. En lille sød Power Ranger figur. Det var simpelthen, hvad det kunne blive til. Ja. Den stiller vi lige der. Det næste i selve æsken, den har jeg sådan lidt en fornemmelse af, i og med at det er en exclusive fra Loot Crate, så er det ikke en, man kommer til at kunne købe andre steder, så jeg vælger ikke at pakke den ud. Men det er en popfigurine fra Overwatch, og det her, det er Widowmaker. Hvis du vil vise den til kameraet. Simpelthen Widowmaker, en popfigurine. Det er en rigtig sød en samling. Og i det her tilfælde jo bliver det en Collector's Edition. Det bliver i hvert fald en, hvor der ikke er udgivet så forfærdeligt mange af. Da de er eksklusive fra Loot Crate, dem her. Ellers i selve den her æske. Hvor fanden var det en, du har været med? Jamen, jeg har bare været ude at tisse. Nå, du var ude at tisse? Ja. Ja, okay. Jamen, sæt dig ned igen. Så du, hvor han var gået ude at tisse? Nej. Nej. Det er godt nok. Så, ja. Nå. Det næste i selve æsken, det er så et reprint tegneserieshæfte fra Justice League of America. Og det har som sagt DC certifikatet. Og
Det her, det er en reprint af, ja, som sagt, Justice League. Skal vi se, det er nummer 28, marts 28. Simpelthen et reprint af de gamle tegneserieshæfter fra dengang. Hvornår var det? Det ved jeg ikke. Står det et eller andet sted? Anden end, at det her det er nummer 28. Det skal nok stå et eller andet sted. Nå, det finder vi nok ud af. Den lægger vi lige der. Ja, og så kommer vi til det næste i den her æske her. Og det er sådan en... Det er åbenbart en... Det er åbenbart sådan en lille hilsen fra Luke, der er Holiday Hero med en 10% voucher, hvis man har lyst til at bestille sig en loot crate. Skal vi gå ud og lave noget kaffe? Det kan vi da godt. Kunne du godt tænke dig noget kaffe? Ja. Nå, men jeg tror i bund og grund, at mig og Ea, vi går lige ud og laver noget kaffe. Ja. Så, så kan du godt underholde dig selv, ikke? Og babling. Ja, kaffe. Ja, jo tak. Jo tak. Jamen, det gør vi da lige. Kom. Nå, ja. Nå ja. Jamen, nu mens de er gået ud og lave noget kaffe, så synes jeg jo i bund og grund, at vi skal lave den her unboxing færdig. Der var jo den der voucher. Det var jo sådan en... En lille julehilsen voucher fra Loot Crate. Jeg ved ikke, hvornår den er gældende til. Jo, den slutter den 31.12. Hvis man vil, så kan man nå endnu at få en 10% voucher til at få en Loot Crate. Så skynd jer ind og brug den voucher. Den er gældende til den 31.12. Ja. Ellers i æsken, der har vi jo, som de sjov nok plejer at have i de her æsker. I hvert fald, hvis I har set de andre unboxinger, hvad Maja sådan har lavet. Men den her lille pin, som de har i æsken her, det er en lootpin fra Loot Crate. November 2017 med temaet Unite 2.0. Ja. Udover det, så har vi selve Loot Crate magasinet United 2.0. Og der kan man som udgangspunkt læse lidt forskelligt i den her. Og noget af det spændende, der er i den, det er jo selvfølgelig altid om selve genstanden, der er i æsken. For eksempel månedens pin. Ja. Og lidt om t-shirten, som han stak af i. Ja, det var Voltron t-shirt. Og så var der jo lidt om selve Overwatch-figuren med The Widowmaker. Og så har vi lidt om reprintet af den her Justice League America. Står der, hvornår den er fra? Det gør der så heller ikke her. Det var bare lige det. Så har vi jo de her Power Rangers, og det var jo åbenbart den blå Power Ranger, som der var i æsken. Og ja, bortset fra det, så var der jo åbenbart ikke så meget mere. Jo, der er jo selvfølgelig, der er jo æsken. Og hvad bliver æsken til? Hvor der Power Ranger? Der står, what is... Nej, der står det heller ikke. Det står... What's a Power Ranger without a command center? Flip this crate around and you'll get your very own Ranger headquarters. Wow, det skal vi da have lavet noget til. De udvalgte lootere. Dem må vi jo endelig ikke glemme. Og så til allerslut, we love you. Ja, og Loot Crate,
We love you back. Huha, der fik jeg godt nok en frø i halsen. Det var jo selve æsken. Og det var noget med, den skulle flippes around. Og det må vi jo så se, hvordan vi bedst gør det. Så flipper round. Ja. Sådan der. Hvis man har set Power Ranger, så ved man jo så nok også, hvad de mener med den command center, eller headquarter. Jeg tror endda, at den her robot, der kommer med, ja, i det her tilfælde, kommer den med en stor, stor is. Hvis man kender til Power Ranger, så ved man jo, hvor det er fra. Og der var et katalog. Og headquarteren, eller hvad det nu er, command center, passer jo rimelig godt til den her mini Power Ranger. Ja. Så tror jeg vist ikke, der var mere, der kunne unboxes i den her unboxingsvideo. Der var jo selvfølgelig Overwatch-figuren, men den ville han jo ikke pakke ud i det røvhul. Nej, så det må vi heller lade være med at gøre. Inden de kommer tilbage, så tror jeg lige, at jeg vil afslutte den her video. Og sige, kan I have en fantastisk god dag derude. Vi ses meget, meget snart, håber jeg da i hvert fald. I hvert fald, hvis han har lyst til at release nogle af mine videoer. Det har han jo ikke rigtig haft lyst til det sidste lange, lange stykke tid. Det er jo ved at være lang tid siden, I har hørt fra mig. Ja, men ja. Jeg vil afslutte videoen for ham og sige, kan I have en fantastisk god dag. Vi ses derude. Hej, hej, hej. Det var der, de var gået hen, så jeg tror, jeg smutter den vej. Hej, hej. Tak fordi I har kigget med i det der afsnit af Majas Corner. Husk at give den her video en like, subscribe til min kanal og følg jer endelig fri til at se de andre videoer, jeg har her. Frem for alt, så må I have en fantastisk god dag. Vi ses derude. Hej.